aften, og velkommen til Arkens Filosofiske Saloner, og velkommen til Anders Fru Jensen, som i aften skal fortælle om Nietzsches livsfilosofi, intet mindre, og drage nogle paralleller til det moderne individ. Det glæder vi os til, Anders. Tak. Scenen er din. Jo, tak. Jeg vil ikke sige så meget om Nietzsche, og som Marie-Louise også lige siger, så det er mere den vinkel, jeg vil lægge på Nietzsche, er nok en vinkel, der er mere sådan, hvordan hvordan skal jeg leve mit liv, så i hvert fald en mere eksistentiel vinkel, end man kunne gøre. Og man skal jo ikke starte med at sige, hvad man ikke vil gøre, men hvad man gerne vil gøre. Og det er det, jeg gerne vil. Og nede i Frida Kahlo-udstillingen, der står der, lige når man kommer ind, to spørgsmål. Der står, hvem er jeg, og hvad skaber mig? Som to af hendes grundspørgsmål, som jeg vil mene, også er Nietzsches to grundspørgsmål. Hvem er jeg, og hvad skaber mig? Og det skal jeg komme tilbage til lige om et øjeblik. Jeg vil ikke sige så meget om Nietzsche. Altså, hvis man sådan er helt... Nietzsche bliver født i 1844, han er tysker. Man er egentlig ikke særlig glad for Tyskland, der er, som Nietzsche siger på et tidspunkt, for meget øl i den tyske kultur. Så han flytter ret hurtigt til Schweiz og bliver schweizisk statsborger og professor i Basel som 25-årig. Og egentlig græsk filolog i uddannelse. Og så tilbringer han jo meget sin tid med at gå i bjergene. Som han også siger i bogen, således talte Zarathustra, så er det at være filosof, det er noget, man bliver ensom af. Eller i hvert fald alene. Man kan ikke forvente en socialitet over det, og slet ikke, når man er Nietzsche og skal gennemlyse kulturen og hamre på den, så kan man ikke forvente, at folk de, godt kan lide en. Så det er jo også en del af hans liv, og som nogle af dem skal også ved, så ender livet jo sådan set ret stille for Nietzsche, fordi han den 2. januar 1889 falder om halsen på en hest i Torino, og derefter bryder sammen og så sådan set er sindssyg, og det kan der jo være mange teorier om. Bliver man sindssyg af at skal leve Nietzsches tanker, eller hvad? Jeg tror nok, at der er forskellige teorier om det, og en af dem er, at det simpelthen bare var syfilis. Så, men altså, jeg vil ikke sige så meget om Nietzsches liv, men altså, og i alt vil jeg nok sådan tale 40 minutter endnu, eller sådan noget, og så er I meget velkommen til at stille spørgsmål, og hvad I nu ellers, hvad der går igennem hovedet på jer. Når jeg siger det her med, at hvem er jeg, og hvad skaber mig, som står dernede, det er Nietzsches grundspørgsmål, så er det også fordi, at undertitlen på Nietzsches selvbiografi, Ecce Homo, eller Ecce Homo, alt efter man nu udtaler på latin eller italiensk, undertitlen er, hvordan man bliver den, man er. Så det vil jeg mene, at det er et centralt tema, i hvert fald hvis man skal lægge den vinkel, som jeg gerne vil på Nietzsche. Hvordan bliver man den, man er? Og jeg synes, at jeg tit i vores kultur, og også bare sådan i mit liv generelt, får at vide, Anders, du skal bare være dig selv. Vær nu dig selv, ikke? Man skal til jobsamtale, jamen bare roligt, du skal bare være dig selv, så skal det godt, så skal det nok gå, ikke? Eller jeg skal holde et foredrag, jeg er nervøs, det skal nok gå, du skal bare være dig selv. Så er det, jeg begynder at tænke på, hvordan er det lige af mig selv? Hvordan, jeg kan godt forstå, at jeg ikke skal spille skuespil eller være på fjernskede og sådan noget, men jeg kan godt blive sådan lidt, vær nu dig selv, ikke? Eller du skal ikke lade dig køre rundt i parforholdet, du skal stå ved dig selv. Og det der mig selv, det har jeg samtidig lidt svært ved at finde, eller lidt svært ved at mærke, og hvor det er henne, og jeg må søge efter. Og kulturen tilbyder jo så også alle mulige former for måder at finde sig selv på, jo ikke mindst terapien, vel? At i terapien kan jeg så snakke mig frem til at finde ud af, hvad er egentlig mine kerneværdier, eller hvad er egentlig mig? Det kan også være, at jeg får lyst til at afsøge mine egne grænser. Hvad kan jeg holde til? Hvor langt går jeg ud? Hvad kan jeg ikke holde til, for at finde ud af, hvor går jeg egentlig til? Så når man, hvis man går til Nietzsche, som man vil gå til en filosof og spørge Nietzsche, okay, Nietzsche, hvordan skal jeg være mig selv? Så vil Nietzsche hurtigt sige, drop
den idé, at du kan være dig selv, for du er slet ikke. Altså, du er ikke. Hvad betyder det? Skriver jeg lige, det er jo grundkategori, man må sige, også i vores sprog, ikke? At være er et meget centralt verbum. Hvad mener Nietzsche, når han siger, at jeg ikke er? Jo, han vil sige, lad være med at prøve at tænke verden, som om den er en sum af ting, der er. Og det, nu kommer den første knast i det her foredrag, at man skal forstå, hvordan Nietzsche overhovedet tænker verden. Altså, at når der bliver sagt, vær dig selv, så skal jeg jo først finde mig selv, ikke? Altså, jeg tror, det er jo gammelt, det der, bliv den du er, gammel. Jeg tror, det går tilbage til digteren Pindar, faktisk, det spørgsmål. Men for at kunne være mig selv, så skal jeg så finde mig selv først. Og jeg skal ikke være noget andet end mig selv. Jeg skal ikke være den der hule der, eller den der forfjamskede, eller den der kommer væk fra sine værdier, eller hvad det nu er. Men allerede her, der er vi begyndt at tænke verden som en sum af ting, der er. Og hvor har vi fået den idé fra? Ja, det er selvfølgelig, fordi vi umiddelbart ser, når vi åbner øjnene, en verden af ting. Det er tingene, vi kan se. Ligesom vi har også lettere ved at se det newtonske verdensbillede end det einsteinske, fordi det newtonske passer med vores tredimensionelle orientering i rummet. Så på den måde er der en umiddelbar hang til at tænke verden som ting. Men, vil jeg til at sige, det trick, som kører med os, det kommer i virkeligheden også fra sproget. Hvad fortæller sproget os? Ja, det fortæller os, at der er, hvad skal jeg sige, at der er subjekter, at der er grundled, altså der er Frida, siger det, ikke? Frida er grundled. Så hvis man kan sige, Frida maler, ikke? Eller Frida danser, Frida synger, jeg ved ikke hvad, så har vi jo lært i grammatik, at når vi skal sætte kommaer, ikke? Nu skriver vi, hun maler et bla bla bla, så skal vi spørge, hvem? Hvem er jeg? Det var så startspørgsmålet. Men først, så skal vi sige, jeg maler. Det er så udsagnsled. Og så spørger man jo altid derefter, hvem maler? Ja, det gør Frida. Godt. Så har vi to ting her. Vi har et afgrænset svar på spørgsmålet, som er en ting, og vi har måske også et maleri, ikke? Som der er også en ting. Det er den ene ting, som narres ved grammatikken, siger Nietzsche. Det er, at den altid har den har altid ting i sig. Nu er det ikke grundlæggende, men det er vel sådan en der. Hvad genstandsleder, ikke? Så det ene ting er, eller det ene forhold ved grammatikken er, at den siger, at verden er ting. Men det andet, som den påstår, det er, at den ene af de her ting er årsag til det der. Så der er altså en stærk forståelse allerede i vores grammatik til, at der render en masse ting rundt, som så er årsager til det, der sker. Men med det der spørgsmål, som jeg også står hernede i udstillingen, hvad skaber mig? Der er det jo lige pludselig ikke mig, der er subjektet. Vel? Det er jo ikke mig, der maler det her, men hvad er det, der får mig til at male? Så når vi skal tænke i Nietzsches kategorier, så skal vi altså forestille os verden som noget andet end ting. Og noget af det, som Nietzsche også siger, det er, at vi også ofte forveksler tidslig rækkefølge med årsag. Altså, at hvis man siger, at Frida eksisterer før maleriet, så er den nok også årsag til det. Det er noget af den måde, som grammatikken, kan vi sige, narres på, det er, at den siger, at der er noget stabilt, og det stabile er årsag til det, hvad med moderne ord, kalde proces. Ikke? Det der er i flow, det der sker, det er de stabile ting årsag til. Og hvis man nu skulle, sådan her, som jeg siger, nu vil Nietzsche aldrig selv sige det. Men han vil sige, i min mund, ikke, vil han sige, verbet er mere præcist for at udtrykke, hvordan verden er.
altså, eller udsangsord, som jeg siger på dansk, det er, hvis der skulle være et såkaldt grundflæde i verden, så er det det, at noget hænder, noget sker, noget er i gang. Ikke? Det er ikke, at noget er stabilt. Og hvad vil jeg nu sige med det? Jo, at det her, det er jo noget, der kun er, mens det sker. Maler. Ikke? Lige så snart man lægger penslen og går væk, så maler man ikke længere. Så er det der, denne malen, som vi siger, den er stoppet. Den er ikke længere. Hvor, når vi så skal begribe det, ikke, så begynder vi jo igen, som jeg lige gjorde nu, at sige, denne malen, som vi har altså fået substantiveret, eller navneordsgjort, denne handling, ikke? Eller denne hændelse, så at sige, denne malen, denne dansen, denne tvivlen, denne råben, ikke? Så vi prøver hele tiden at komme over i at gribe om verden som ting, men i virkeligheden er verden ikke ting. Verden er noget, der er i, hvad kan man sige, i bevægelse, eller i flow, eller i udfoldelse. Så i stedet for at sige, at noget er, så vil Nietzsche bruge et andet ord, som på tysk hedder verden. Eller, altså, at noget vil blive til. På dansk har vi et gammelt ord også, der hedder vorden. At noget er i sin vorden. At det er altså, hvad skal jeg sige, blomsten er ikke, men den er i sin vorden, det vil sige, den er ved at springe ud, ikke? Den er ved at blive til noget. Og i virkeligheden er verden ikke andet end noget, der er ved at blive til noget. Så verden er altså ikke en stabil ting. Hvad betyder det? Eller måske lige en lille parentes, inden jeg siger, hvad betyder det. Og det er, at det her, det er et gammelt skænderi i filosofihistorien. Et rigtig, rigtig gammelt skænderi, der handler om, hvad er det virkelige? Hvad er virkeligheden egentlig for noget? Og grunden til, at man begynder at stille det spørgsmål, det er blandt andet, at man bliver meget eller lidt optaget af, hvad er det virkelige? Fordi man kan sige, hvis jeg nu stikker en kæp ned i vandet, så kan jeg se, den bøjer sig, og så trækker den op igen, og så den sådan lige, og så bøjer den sig. Og det stiller uværligt mig selv spørgsmålet, hvad for noget er det passer? Ikke? Jeg kan åbenbart tage fejl, når jeg ser den, fordi den er på to forskellige måder. Ikke? Og der er for mennesker selvfølgelig også den tanke, hvad nu, hvis jeg også tager fejl, når jeg tror, jeg ikke tager fejl? Altså, hvad nu, når jeg kigger på kæppen, og den er blevet lige igen? Hvad nu, hvis jeg også tager fejl der? Så denne søgen efter noget, der er rigtigt eller sikkert, er et gammelt spørgsmål i filosofihistorien, og det kommer også frem, når man kommer til at tænke over det, man kalder forandringsproblem. Når noget forandrer sig, hvordan kan noget forandre sig? Altså, hvordan kan du forandre dig og alligevel være den samme? Eller når jeg ved, at alle mine celler og alle ting i mit skelet er skiftet ud, på 7 år, hvordan kan det så give mening at sige, at det var den lille dreng Anders? Ikke? Der har vi så selvfølgelig i både visse forestillinger om det i antikken, men også i kristendommen sige, jamen det er så sjælen, der er den samme. Men alt det her, det fører til et skænderi, som på den ene side har en gammel filosof, der hedder Parmenides, som Platon arbejder videre med, at det virkelige, det er inden under alt det, der tilsyneladende forandrer sig. Der er det virkelig det stabile. Og på den anden side, udgående en retning fra Heraklit, som Nietzsche mere barn af, der siger, nej, det er stabiliteten, der er illusionen. Og det, I kender måske her det gamle, hvad kan jeg sige, diktum eller slogan, ikke, som Heraklit skulle have sagt, panterei, at ting flyder, eller jeg kan jo ikke stige ned i den samme flod 2 gange, fordi i mellemtiden har både jeg og floden forandret. Så det, som Heraklit og Nietzsche-fløjen altså prøver at slå på trum for, det er, at det, at vi tror, at tingene er stabile, det er det, der er illusionsnummeret. I virkeligheden er alting hele tiden i flow eller proces, eller hvad man nu vil sige i konsulentbranchen. Ikke? Altså, alting er under forarbejdelse hele tiden. Den er i vorden. Det har en konsekvens. Hvad betyder det? Det var det, jeg var ved at svare på. Det har en konsekvens for udsagnet, bliv den, du er. Bliv den, du er. Det betyder,
Det er derfor, Nietzsche kan sige, drop det med at blive den du er i forstanden og være dig selv, fordi du er slet ikke. Der er kun tilblivelse i verden, og det gælder også dig. Så du er der er en form for vorten, som du kalder dig, men som er i total forandring hele tiden. Når Nietzsche så alligevel siger, okay, du kan blive den du er, så vil han sige, det har at gøre med, det du kan, det er, at du kan være din vorten tro. Være tro mod, at du ikke er, men hele tiden er i tilblivelse. Sådan at forstå, at hvis jeg forsøger at holde fast i mig selv, sådan som jeg er nu, så kommer jeg i virkeligheden væk fra det, som jeg egentlig er. Nemlig en, der hele tiden er i forandring. Ikke? Jeg kommer til at tænke på sådan for eksempel sådan en film, jeg har set, ikke? Hvor nogle forældre mister en lille pige. Ikke? Det er totalt tragisk og sådan noget. Men for ligesom, kan man sige, at de ikke vil acceptere det, så lader de børneværelset stå, ikke? Fuldstændig intakt, som det var. For på en eller anden måde at prøve at fastholde det, der var. Man kan sådan sige, at gravstenen er lidt af det samme. Ikke? Men denne insisteren på, at verden ikke må forandre sig, det er noget et løb, man har tabt på forhånd. Og hvis man har tabt det på forhånd, så er man mere i, hvad kan jeg sige, i synk, som man siger nogle dage, eller i, jeg er mere i harmoni med verden, hvis jeg overgiver mig til, at jeg er hele tiden i gang med at blive en anden. Så man må altså heller ikke, og det er så også lidt det vanskelige, ikke? Man må heller ikke, at menneske forlange, at det ikke forandrer sig, at det forbliver det samme. Det er klart, at det kan vi ikke have i en domstol. En domstol har brug for både, at der er en, der skal være en sammenhæng. Det skal være et stabilt subjekt, eller stabilt menneske, som man siger, eller et eller andet. Det er den samme, der gjorde det, som står her i retten. Og den, der gjorde det, var årsag. Eller de mennesker, der var rundt omkring, de var årsag til, hvad der skete. Ikke? Det stiller selvfølgelig nogle, kan jo stille alle mulige typer af problemer, ikke? Hvor kan kvinden på en måde være årsag til sin egen voldtægt, eller er tiltrækningskraften for eksempel en årsag, eller hvordan? Ikke? Det skal vi ikke komme for meget ind på her. Men det er klart, at vores i dagligdags betydning, altså vi kan jo ikke gifte os med hinanden, hvis ikke vi har en eller anden forestilling om, at man bliver ved med at være den samme. Og det har vi så også alt det her med navnet og personnummer, sygejournalen, og jeg ved ikke hvad, ikke, der ligesom holder os fast i en forestilling af nogle kategorier. Og det er det, som Nietzsche og alle hans elever i det 20. århundrede ikke kan holde ud. Det er, når man bliver holdt fast i noget stabilt. Men man må kunne være i det her flow. Er I nogenlunde med? Jeg ved godt, det er lidt svært sammen, men er I nogenlunde med på, hvad jeg snakker om? Ja, godt. Godt. Det er meget lige. Nå, det er godt. Ja. Ja. Næste spørgsmål til Nietzsche, ikke? Nu han siger han, bliv den du er, det vil sige, vær tro mod, at du er i tilblivelse. Men nu siger Nietzsche så en lidt tricky ting også. At man bliver, hvad man er, forudsætter, at man ikke har den fjerneste anelse om, hvad man er. At man bliver, hvad man er, forudsætter, at man ikke har den fjerneste anelse om, hvad man er. Hvordan fanden skal vi forstå det? Der tænker jeg, altså der er dels en pointe i, at det er et stort tema i det 19. århundrede efter den tyske filosof Hegel, det vil sige fra 1830 og frem efter, hvor vi har filosofer som Schopenhauer, Marx og Nietzsche og Kierkegaard ikke mindst, det er, at der begynder at, eller ikke begynder, der er et, de filosofier handler meget om, at mennesket kan ikke forstå sig selv til bunds. Det kan ikke selv, hvad kan man sige, det kan ikke forstå sin egen eksistens fuldstændig. Det er jo så for os nu tydeligt, at det er Freud, der bliver forberedt her også. Ikke? At jeg kan ikke fuldstændig gennemskue mig selv. Det mener jeg, det er også det, Nietzsche siger her. Ikke? At man har ikke den fjerneste anelse om, hvad man er. Hvis man tror det, så er man ikke engang sig selv tro. Man må forstå, at man ikke kan forstå sig selv. Men jeg tror også, der ligger noget andet i det, nemlig du ved slet ikke, hvad du kan blive til. Altså det, du er nu, det rummer nogle potentialiteter, eller som det samtidig hedder i filosofien, virtualiteter.
der er noget, du kan blive til, som du vidste ikke, at dette kunne blive. Og du skal ikke tro, altså at være dig selv tro, det er også, du skal ikke tro, at du kan overskue, hvad du kan blive til. Du kan blive til mere, end du tror. Så jeg tror også, det er det, jeg vil sige, at, være så, at man bliver, hvad man er, forudsætter, at man ikke har den fjerneste anelse om, hvad man er. Så lad være med at prøve at kontrollere det. Godt. Så kommer næste spørgsmål til Nietzsche. Nu har han prøvet at forklare os, hvordan jeg bliver den, jeg er, nemlig ved, at jeg er tilbygget sin tro. Så må jeg spørge Nietzsche, hvad er der så i verden? Det er samtidig det, som filosoferne kalder ontologi, det er at sige, hvad består verden grundlæggende af? Hvis den ikke består af ting, hvad består den så af i Nietzsche? Og der er Nietzsches svar, fordi han er jo lidt en elev af en filosof, der hedder Schopenhauer, som der er folk herinde, der ved meget mere om mig, men Schopenhauer har lært Nietzsche, at verden grundlæggende er vilje. Verden er ikke som den fremtræder som ting, men grundlæggende er der vilje i verden. Og det bliver i Nietzsches verden, der bliver det til, at verden ligesom, jeg tror vi skal forestille os, at verden er af kræfter og bunder af kræfter af alle mulige retninger. Ikke? Der er noget, der vil noget. Der er noget, der vil mere. Så derfor, Nietzsches grundbegreb, som man heller ikke må, eller helst ikke må misforstå, det er vilje til magt. Ja. Det handler ikke om, at alle gerne vil være konge, eller Hitler, eller Gaddafi, eller sådan noget. Det handler om, at disse viljer, som verden består af, de vil altid mere. Så altså, hvis vi skulle svare med Nietzsche på Frida Kahlos spørgsmål, hvad skaber mig? Så vil Nietzsche sige, det er vilje, der skaber dig. Det er ikke Frida, der maler, men der er noget, hvad kan man sige, der går igennem Frida, eller det vi forstår som Frida, som vil ud, som vil skabe, som vil kreere, som vil lave noget mere. Så det her, det er i virkeligheden en kreativ kraft, hvor det er kreativt. Hvorimod, at den kraft, der vil holde fast, den kalder Nietzsche et sted for mumificerende. At man vil lave mumier ud af det der, ikke? Ligesom det her børneværelse, der skal blive ved med at stå, eller som historiske skribenterne, eller hvad kan man sige, hvis du vil opføre Shakespeare, og prøve at lave det fuldstændig som på Shakespeares tid, så prøver du at lave en mumie ud af Shakespeares stykke, og det er muligvis mere tro mod Shakespeare at lave Baz Luhrmanns Romeo og Julie, end det er, og altså den her film, som kom for 10-15 år siden, end det er at lave sådan en fuldstændig præcis scene af det. Så viljen til magt er også en altid ville mere end det, der er lige nu. På den måde er verden i højere grad en form for, altså man skal forstå det her som kraft. Og det her, der er en masse fragmenter, der Nietzsche dør, som ligger der. Og Nietzsche ville udarbejde et værk, der hedder Vilje til magt. Det har man så forsøgt at samle lidt. Først forsøgte Nietzsches søster der, Elisabeth Förster, som var gift med en nazist, og det fik det en særlig der var noget, der blev sorteret lidt i det her, så det passer bedre i nazismen. Men det har man efterhånden fået luget godt ud i. Det jeg vil sige med det var, for eksempel på fransk, der har man fået samlet det her værk. Ikke? Man oversætter ikke det her med pouvoir på fransk. Man oversætter med puissance, som også betyder kraft. Ikke? Altså, man oversætter det ikke. Det er ikke den formelle magt eller folketingets magt, vi snakker om. Men det er kraften til at skabe eller til at ville stadig mere, som man oversætter det med. Altså det er mere på latin, mere på testas end på tere. Eller potent, det er mere potentia end på testas, det er det, jeg vil sige. Godt. Hvad kan der så ske, når verden er sådan en række af viljer? Jo, det som Nietzsche vil undersøge, og derfor hvor hans grundspørgsmål, det er hvem, det er, at han indfører en eller anden form for mistanke. Altså, når jeg hører et udsagn, så skal jeg spørge mig selv, hvad er det for en kraft, der taler her? Hvad er det for en, der vil det? Altså, nu bruger vi lige et eksempel, ikke? Altså, Jørgen Leth skriver, ja, så tog jeg kokkepigens datter, det var min ret. Så må man spørge sig selv, hvad er det for en kraft, der taler der?
Det vigtige for Nietzsche er ikke så meget, er det nu rigtigt, han sagde kongens datter. Han er ikke så interesseret i sandhed som andet end en ren kraftudfoldelse. I modsætning til, at man skal komme tilbage til lige om et øjeblik, det han kalder reaktiv udfoldelse af vilje. Lige to sekunder. På samme måde så også med den kritiker, der siger, nej, jamen let, det skal du ikke gøre. Du må du ikke kommentere TV2 cykelsport længere, og du må heller ikke være konsul længere, fordi sådan gør man ikke. Så vil Nietzsche igen spørge, hvad er det så for en kraft, der taler? Så derfor er hans spørgsmål, er dette en kraft, der vil stå ved sig selv, eller er det en, der ikke kan holde til, at tilværelsen, er som den er, og derfor bliver nødt til at omfortolke den? Nietzsche er i gang med en kulturkritik her. Han mener, at vi har en kultur, som ikke vil være ved, at verden, som prøver at bemestre verden igennem det, han kalder ressentiment, eller en følelse, der er afledt af, at verden ikke er, som man kan lide. Så derfor får man omgjort den som uretfærdig. Men hvis man skulle, tage Nietzsche alvorligt, eller prøve at leve med ham, så er hele det handler om at kigge på ledelsen, uden at omformulere den til, at det er nok godt for noget, eller det er også uretfærdigt, det skal vi have rettet op på. Det er, som det er. Så derfor er han en stor fan af de tidligste tragediedigtere, som Aeschylus, fordi når Aeschylus fremstiller Prometheus, så er det bare ledelse. Der er ikke nogen omtolkning af, at det er godt til noget. Hvor det, han hader, det er, når der er nogle forfulgte romere, som kalder sig kristne, som siger, at de sidste skal blive de første. Fordi de ikke kan holde ud, at deres liv gik med at være galejslave, så har de fundet på, at der kommer en anden verden, hvor alting bliver vendt rundt. Men det er i virkeligheden en svaghed, vil Nietzsche sige. Så det afgørende modsætningspar her, det er ikke sandt falsk, men det er stærkt svag. Okay. Kan du holde ledelsen ud, eller må du prøve at skabe dig et liv uden ledelse? Og det andet, kan du udfolde din vilje? Kan du gøre det, du vil? Eller ikke nødvendigvis kan du komme igennem med det, du vil, men kan du stå ved, at du vil det, du vil? Eller bliver du nødt til at sige, nej, det er nok ikke så godt. Altså, hvis jeg nu tænker, ja, for fanden, jeg gad godt, det var mig, der var let, og altså, have intikokke piger på 17 dage, skulle da egentlig, det lyder da meget godt. Men far i flint, ikke? Fordi det er ikke mig, der ligesom jeg let kan tage kokkepigens datter vel. Så jeg er nødt til at sige, det her er godt nok for galt, det skal man lade være med. Ikke? Så er det vil Nietzsche sige, det er en svag måde at prøve at håndtere den anden på, ved at sige, at han skal lade være med at udfolde sin kraft. Det er præcis det, som Nietzsche så kalder moral. Moral, det er ikke styrkeudfoldelse. Og der er der altså sket noget med vores begreb om dyd. Fordi dyd kommer egentlig af duelighed. Arete på græsk, det kan lyde lidt mærkeligt, men Aristoteles kan tale om et dydig øje eller en dydig hest. Så dydig øje, det er et, der ser godt. Og en dydig hund, det er en, der løber godt og gør godt. Og gør det, den er meget hund. Ikke? Men hvor i med den kristne i den kristne terminologi, som Nietzsche er specielt vred på, der bliver dyd til den, der ikke gør, hvad han kan. Altså til askesen, ikke? Som er båret af en form for tilbageholdelse. Så den dydige pige, det er den, der ikke går i seng med hvem som helst. Ikke? Men hvis det er en mur, det hun er lavet til, så er dyden at udfolde sin krop på en anden måde. Ikke? Og det, nu bruger jeg bare nogle eksempler, det er ikke for at det kunne være alt muligt, ikke? Det kunne også være, min stemme er lavet til at råbe, ikke? Så den er dydig, når den råber. Ikke? Hvis jeg runder rundt og er stille hele tiden, så er den ikke i udfoldelse. Men der er nogen, der har prøvet at få mig til at være stille og sige, ej Anders, nu, som min mor altid sagde, Anders, nu skal du ikke optræde. Vel? Men en lille dreng vil gerne optræde. Ikke? Så det at begrænse den udfoldelse, det kan godt være, at det er godt for stuen, stemningen i stuen, men så lad os da kalde det der, ikke? Altså, så giv mig da mundkur på, eller et eller andet, i stedet for, fordi det ville være mere
udfoldende, end det ville være at sige, ej, det er sådan set godt for os alle sammen, hvis du ikke lige spiller så meget skuespil hele tiden. Så det Nietzsche mener med moral, det er, at det er en form for livsfornægtelse, som ikke vil stå ved udfoldelsen. Her har vi så lige brug for en skelning. Det kunne man ikke det her, det er fordi, vi kører lige over i grøn. Hvad for noget? Den her kan vende. Ja, så gør vi det. Så må vi lige tage slagsmålet med de der tusser bag. Spritten er jo op. Se, hvis vi skal skelne det her, jeg sagde, at det vigtige, den vigtige skelning for Nietzsche, det er stærk og svag. Hvad er forskellen på stærk og svag? Det hedder også to andre ting på Nietzsches sprog. Det hedder aktiv og reaktiv, eller det hedder herre og slave moral. Det, der er forskellen, det er, at den aktive udfolder sig direkte, altså siger, jeg er barn, der vil spille skuespil. Ikke? Det er en direkte udfoldelse, hvor den, der siger, den, der tager udgangspunkt i en anden for at definere sig selv, det er den, der, ikke. Det er den reaktive, ikke? Den siger, jeg er ikke den, derfor er jeg det. Det kan jo være, for eksempel sådan en amerikansk udenrigspolitik. Ikke? Det siger, vi er ikke terrorister, derfor er vi dem, der forsvarer loven. Nietzsches eksempel er sådan med lammet og rovfuglen, ikke? Hvor rovfuglen siger, den aktive siger, ej, sikke et dejligt lam, ikke? Den definerer sig ikke som modsætning til lammet. Den vil bare lammet. Hvorimod rovfuglen siger, det vil nok, lammet siger, hvis rovfuglen var ligesom mig, den er ond, derfor er jeg god. Men den spiser andre. Det gør jeg ikke, derfor er jeg god. Forstår I, om man starter med den anden, eller starter med sig selv? Det er det pokkerste forskel for hos Nietzsche. Og jeg tror, nogle gange kan man godt stille sig selv spørgsmålet, altså Nietzsche, hvis jeg skal leve med det, hvis vi alle sammen gik rundt og levede med dig, ville det så ikke være værre palaver? Vil vi ikke stå sammen hele tiden? Det er ikke nødvendigvis sådan, fordi det vil være en mindre moralsk verden, hvor vi hele tiden havde været at sige, at vi var ikke som de andre. Så nu kommer Nietzsches påpegning så. Det er, prøv lige med den blå hjem, at der er foregået en fundamental omdøbning, hvormed moralen kan opstå. Nemlig, at der var det, som Nietzsche kaldte livets værdier, eller det han kalder den fornemme eller den aristokratiske bedømmelsesform. Hvad er det? Det er godt eller skidt. Ja. Godt, gut und schlecht. Godt og skidt. Ja. Den gode hund løber godt. Den dårlige hund halter. Eller dårlig, kunne vi kalde det. Ja. Det er ikke nogen moralsk bedømmelse af hunden. Den er bare ikke så god. Ja. Den ene stegepanden er god, og den anden er dårlig. Ja. På den måde vil Nietzsche have, at det her, vi skal tilbage til det her bedømmelseskriterium. Kan I forstå, hvad god og dårligt vil være? Hvor nu kommer så de svageste trick. Altså det er Nietzsches idé, at de reaktive viljer, de svage viljer, dominerer i vores kultur. Og det trick, som man har fået lavet, ligesom med de sidste, skal blive de første, det er, at man har indført ondt. Så man har fået gjort, at dem, der udfolder sig meget, de er onde. Og dem, der ikke udfolder sig så meget, de er gode. Det er moralens trick. Okay? Nu bliver jeg jo ved med tåbelige eksempler fra min barndom, ikke? Men de kan måske godt være instruktive nok. Ikke? Mine forældre har en gravhund. Ikke? Den gør, og den løber, og alt muligt sådan lille. Ikke? Og de gør jo, hvad man jo samtidig gør ved mandsvæsen af den her kultur. De kastrerer den, ikke? Så den ikke udfolder sig så meget. Hvad gør de mere? Ja, den bliver jo gammel, og de er jo og dem på ned og sådan noget. Og efterhånden, som den bliver gammel, så siger de, nu er det blevet en god hund. Ikke? Det er en god hund, den larmer ikke så meget. Men det, der sker op i Nietzsches aristokratiske bedømmelseskriterium, det er,
at det er blevet en skidt hund eller en dårlig hund. Ikke? Den er ikke så god til at være hund længere, som da den var lille. Så det er sådan set den, hvad kan man sige, den kristne, begrænsende moral. Og i virkeligheden så kan vi genkende to forskellige bedømmelseskriterier her. Altså at den antikke eller græske måde at se verden på, det var, at man bedømmer ting mere sådan, som de, hvad de dur til. Det er dyden, det her, ikke? Hvor når vi får den kristne myte om talongerne, om tre sønner, der får henholdsvis 1 og 3 og 5 talonger, eller talenter, som det også hedder, ikke? Talent var egentlig sådan en vejeenhed hos grækerne, ikke? De får, vi siger bare mønter, ikke? 1 og 3 og 5, så skal far afsted, eller han gør et eller andet, jeg kan ikke huske, han er i hvert fald væk. Ham, der har 1, graver den ned. Ham, der har 3, får den til at vokse til 6. Ham, der har 6, eller har 5, han får den til at vokse til 10. Faren kommer tilbage og siger, ej, det er godt, du har fået den til at vokse til 10. Og den anden, det er godt, du har fået den til at vokse til 6. Men dig, der har gravet den ned, det skal du ikke gøre. Altså, hvad er pointen her? Det er selvfølgelig noget med, at man skal bruge livet. Men der er også en anden pointe, nemlig, at hvor god man er, afhænger ikke af, hvor meget man har, eller hvor meget man kan, men hvor meget man har gjort med sit udgangspunkt. Ikke? Det er også derfor, at man kan blive verdensmester i kvindehåndbold, ikke? Det er fordi, det er sgu godt klaret af det udgangspunkt, du har. Også selvom du ikke er lige så god som mændene. Nu vil jeg lige hoppe lidt, fordi der er noget, jeg gerne lige vil nå her til sidst, som er, at det, som Nietzsche jo så vil, det er, at det er også et stort tema i det 1900, altså i 1800-tallet, at den her er splittet, og den her er ikke splittet. Den vil, hvad den vil. Så når jeg spørger Nietzsche, hvordan skal jeg leve mit liv? Så vil han sige, du skal vinde din vilje. Altså, du kan ikke gøre for, hvad der kører igennem dig af vilje, men du kan det mindste ville. Altså, for eksempel alkoholikeren. Ikke? Det forfærdelige ved alkoholikeren er sådan set ikke, vil i hvert fald nogen sådan Nietzsche-elever sige, det forfærdelige er ikke, at han drikker. Det forfærdelige er, at han hele tiden siger, at han er på vej til at holde op med at drikke. Ikke? Fordi det indbefatter en splittelse. Jeg er lige, jeg også, eller den der kvinde, der egentlig er på slankekur, ikke? Men vil nu, at du vil mad, i det mindste, ikke? Og så i stedet for at omtolke det. At i virkeligheden så mener jeg, at der ligger sådan et integrationsideal nedenunder. Det kan godt være, at man ikke kan føre det igennem, man kan, men man kan gøre det, man gør, altså på en måde usplittet, ikke? Altså, hvis man slår et tennisslag, og man ligesom tøver, ikke? Så bliver det sådan noget værre noget, hvor man kan virkelig slå ret hårdt, hvis man bare slår igennem, når man slår. Så det er da en idé om, at splittelsen, det er problemet. Og det er sådan set, det er en arv for hele, eller for mennesker, der falder ud af paradis. Men hos Kierkegaard hedder det fortvivlelse, ikke? Og hos Marx hedder det fremmedgørelse. At man er kommet væk fra sig selv på en eller anden måde. Så at være sig selv er også at ville sin vilje, eller det, der i hvert fald går igennem en. Det må jeg prøve at lige slutte det her af med, hvad kan det betyde for, hvordan jeg skal leve? Eller hvordan kan jeg egentlig bruge det her i mit liv? Nietzsche indfører et andet begreb, som er amor fati. Amor fati, det betyder bare, elsk din skæbne. Du skal ville det, der sker. Der er tilsyneladende et problem her, ikke? Fordi jeg skal på den ene side acceptere, at jeg hele tiden er vilje, der vil mere. På den anden side skal jeg elske min skæbne, jeg skal elske det, der sker. Så skal jeg ville det, der sker, eller skal jeg ville, at der sker noget mere? Nietzsche. Når han begynder at dyrke det her amor fati, elsk din skæbne, så er han også, det er også den Nietzsche, der i den her bog om Zarathustra siger, at et hvert ideal er blasfemi mod jorden. Han har meget med at vende de kristne termer rundt, ikke? Et hvert ideal er blasfemi mod jorden. Altså, hvor jorden er det, der bare er. Og et hvert ideal, det er ikke at ville det, der er nu, ikke? Underforstået, hvis man
Selvfølgelig er det en kritik. Hvis man tror, man kommer i himlen, så svigter man det her liv. Ikke? Så bliver det her liv bare en propedeutik, eller det bliver et forarbejde til et andet liv. Det vil lige tjekke, man skal ville. Eller sådan på mere jævndansk, ikke? Altså, hvis jeg går rundt med et billede af den eneste ene, så får jeg slet ikke de kvinder, der står i mine hænder. Dem mærker jeg jo slet ikke, fordi jeg tænker, nej, det er jo ikke den eneste ene. Det er jo heller ikke den eneste ene. Så det, Nietzsche vil væk fra, det er, at vi lever i idealet, eller i det, der nok skal komme en dag. Det er det, han vil sige med amor fati, elsk din skæbne. På den anden side må jeg også vide, at jeg er vilje, og det vil sige, en, der hele tiden vil mere. Det var her spændelsen bestod, ikke? Skal jeg vilje, der er, eller skal jeg vilje mere? Nu kommer så løsningen på det problem. Det er det, som Nietzsche kalder den evige genkomst. Den evige genkomst, hvad betyder det? Det betyder, hvis vi tolker det sådan kosmologisk, biologisk af, så kunne man godt tro, at det var det, at verden bliver den samme. Det, der er lige nu, vi skal også stå her igen. Ikke? Hvorfor skal vi det? Jo, fordi at universets love er de samme, og der var et lille punkt en gang, det, så kom der The Big Bang, så udvidede det sig. Så trækker det sig sammen igen med de samme love, bliver til et punkt igen. Hvis det er det samme punkt og de samme love, så må det udvide sig igen, så må det samme komme igen, og så... Men det, nu har jeg jo lovet, at jeg vil give en anden tolkning end Nietzsche i dag, en mindre biologistisk eller mere eksistentiel tolkning. Hvad betyder den evige genkomst så, hvis man skulle tolke det eksistentielt? Og der siger Nietzsche, jo, hvis nu der kom en dæmon op til dig, eller en eller anden figur, ikke, og sagde, nu skal du høre, det der sker lige nu, det skal ske igen. Den dag, du har levet i dag, den skal komme igen. Og det år, som du har levet sidste år, det skal du også leve igen. Så er lakmusprøven på en måde på livet, det er, bliver du rædselsslagen, eller bliver du glad? Når han kommer og siger det, ikke? Kan du ville, at det du lever nu, kan du leve igen? Eller kan du ikke ville det? Og på en måde så er det jo, jeg skal nok lige gøre den færdig, men på en måde er det jo løsningen på den her tvedeling, vi har mellem, jeg er en, der hele tiden vil mere, jeg elsker det, der er lige nu. Hvordan det? Jo, for jeg vil mere af det, der er lige nu. Så jeg vil mere af det samme. Det er det, som Nietzsche vil sige, det er en bekræftelse af livet frem for en fornægtelse, at jeg kan ville, at det sker igen. Det er en, hvad kan man sige, det han kalder det den største vægt. Og det vil sige, det er, at det handler om at få den største vægt over på sin side. Er det den tungeste besked, du har fået, eller er det det glædeligste budskab, du har fået? Der er nogle forskellige muligheder her. I den roman af Milan Kundera, der hedder Udødeligheden, der kommer der sådan to mænd hen til hovedpersonen Agnes, eller Agnes, og siger, vi er lige i gang med at arrangere den næste verden. Vi skal bare lige høre, skal vi sætte det sammen med din mand, Paul, igen, eller skal vi sætte det sammen med en anden? Bare lige sådan, så vi lige ved. Så går hun og tænker over det en uges tid, ikke? Og så kommer de tilbage, og så er hun overrøjelig, og så siger hun, ej, lad være med det, sæt mig sammen med en anden. Ikke? Derefter, så stiller spørgsmålet sig selvfølgelig for hende, hvis jeg ikke kan ville leve det næste liv mere, kan jeg så ville leve det her liv? Kan jeg så ville bruge mine sidste 30 år på den måde, som jeg ikke vil bruge det næste liv? Det kan man ikke vil, så bliver hun nødt til at gå fra. Ikke? Det er også det, Nietzsche vil sige, og til de der fjolser, der siger, at filosofi eller tanker ikke kan ændre verden. Det ændrer jo hele verden, om man, hvad kan man sige, for Agnes der, at hun tænker den tanke igennem. Så når Nietzsche siger det her, kan du ville, at det sker igen, så har jeg jo sådan ligesom... Jeg kan jo så forandre livet, men man kan jo selvfølgelig stille, at det er hver dag, altså når jeg ikke har en kedelig arbejdsdag, skal jeg så til at sige op og sådan noget. Men vi er jo også flere, der hver nytårsaften lige tænker sådan, hvordan gik det her over egentlig? Eller, ja. Det er sådan lidt højtidelige stunder, ikke, hvor man kan tænke over, man skal lave noget om. Men der er også den mulighed, og det er så en anden mulighed, at man prøver at lave sig selv om. Altså, hvis ikke jeg kan elske min skæbne, så spilder jeg mit liv. Kan jeg lave den om? Nej. Måske kan jeg lave mig selv om, så jeg kan elske den. Altså, ja, altså, så jeg kan acceptere det. Fordi så kan jeg igen blive, så at sige, usplittet, ikke? Med det, der sker. At det, der sker, er godt, fordi det sker. Og det, jeg vil det.
Så det er den anden variant. Men det sidste, jeg vil sige, altså enten laver man verden om, eller man prøver at lave sig selv om, som man kan helst. Det andet, den lykkeligste situation vil selvfølgelig være, at jeg overvejer, kan jeg ville mere af det samme, kan jeg ville, at det kommer igen? Og jeg tænker, ja. Fordi hvis jeg tænker ja der, så er det også noget, der ændrer sig i mit liv. Ikke? Før levede jeg det bare. Men nu lever jeg med det, med bevidstheden om, at jeg vil det igen. Og det er, hvad kan man sige, det vil skalle at få den største vægt over på sin side. Ikke? Som selvfølgelig er et stort krav til livet, men som ikke desto mindre, i hvert fald nok er en tanke, som jeg mener, man kan tage med sig fra Nietzsche, ikke? At den første var, lad nu være med at tro, at du kan forblive den samme. Det kan du ikke. Vær hellere tilblivelsen tro. Og det andet er, prøv at leve således, at du kan ville det igen. Fordi du kan ikke, så at sige, forblive den samme, men du kan leve, som om det skulle komme igen. Det vil være det sidste ord lige for nu, og så spørg løs, og vi har 12 minutter, så der kan vi nå noget. Jo, jeg tror, det er dig først, eller? Ja. Jeg tænker, har han slet ikke tror ikke på noget som religiøs, noget andet i et menneske, noget større end et menneske, så? Det vil sige, er det kun mennesket? Ja, altså, han tror ikke på mennesket. Han tror på en størrelse, der er mindre end mennesket. Ikke på en størrelse, der er større, men på viljen. Og at vi er, hvad kan man sige, en masse viljer. Så hvis man forestiller sig, at man er terapeut, og man sidder over for noget, man kalder et menneske, så skal man kigge på det, som om det er en masse aktive og reaktive kræfter. Så og ofte, når vi er i sorg, eller fortrydelse, eller vrede, eller andet muligt, så har de reaktive kræfter fået overhånd, ikke? De der chefen, han skal have en bank, ikke? Eller sådan et eller andet. Og der skal man, jeg tror jeg, tænke, hvis man skulle lave initiativ terapi, som om man skal prøve at sige noget, der kan aktivere de aktive kræfter. Så de får dominans. Altså en kultur eller en person, der er god i livsforstanden her, det er en, hvor de aktive kræfter dominerer over de reaktive. Men det er svært, når man vokser op i en samvittigheds- og skamkultur, vil Nietzsche sige. Så han tror på noget, der er mindre. Men det er klart, at han også har et stort mellemværende eller udstående med den kultur, vi lever i, fordi han jo er i gang med at diagnostisere sin tid som nihilisme. Nihilisme, det er nihil, betyder intet, det er det, at værdierne ligesom er, der er ikke nogen værdier længere. Det handler dels om, at han mener, at man kan ikke finde ud af at skabe værdier, hvis man bare overtager værdier. Så kan man ikke selv finde ud af at hvad kan man sige, skabe dem. Det er jo virkelig et kunstnerisk ideal, ikke? Frida Kahlo ikke kopierer de andre malere, men hun skaber sit eget. Ikke? Og det, nu skal vi så også... Altså Nietzsche er på en måde blevet indløst her i 20. århundrede. Fordi det, som Nietzsche kæmpede for, det er det, vi skal være nu. Ikke? Vi skal være en, der skaber os selv, eller laver... det er jo senere hen, altså det er, hvor at lave vores eksistens om til en æstetik, eller vores liv om til et kunstværk. Ikke? At forsøge på at skabe og være unik nu, den er nærmest blevet indløst, som det, vi skal være. Men på Nietzsches tid var det nok sikkert ret vigtigt. Så han kæmper altså imod det her, eller prøver at diagnostisere, at der findes en mangel på værdi i hans tid, som er, at man sætter det liv, eller den vilje igennem, som man egentlig består af. Ja, det bliver lidt kompliceret lige at række op det. Det var dig først, og så er der nogen andre derovre til dig, og så, ja. Det var dig. Ja. Har Nietzsche beskrevet en vision eller sin forestilling om et samfund, der fungerer efter den ønsketænkning, han har med, at man udtrykker, lever efter sin vilje og disse ting. Hvordan vil et samfund baseret på det kunne fungere? Ja, altså det har han ikke. Og så ligesom med Kierkegaard ikke så meget for masser, så er Nietzsche heller ikke så meget for et samfund. Altså du kunne nok godt finde, hvis du skulle placere ham politisk, en anarkist i ham. Der er en amerikansk filosof, der hed Richard Rorty, som sagde, at man må leve sit liv med Nietzsche og lave politik med Habermas. Sådan at forstå, at det omvendte går, ikke? Altså,
Man kan ikke lave politik med Nietzsche, man kan slet heller ikke leve sit liv med Habermas. Så nej, altså, men hvis du i stedet for sagde kultur, ja, så vil han sige, ja, vi kan godt forestille os en bedre kultur, nemlig den, hvor vi ikke er så optaget af at begrænse hinanden. Ja. Så er det dig, og så skal vi derover. Ja. Altså, vi har jo stadigvæk lidt af den konflikt, som han havde dengang inden psykiatrien nu. Ja. Fordi der er nogen, der mener, at nogen af menneskene bliver psykotiske, fordi de netop ikke er sig selv, men forsøger at lave sig om til at passe ind i den der, ja, siger, vores moral, som stadigvæk er kristendommen, eller ikke kurs for en anden. Ja. Det er en skam, at du skal tilpasse dig for at anerkende sig noget, du egentlig ikke anerkender. Så du skal underkende dig selv for at blive accepteret. Mm. Det kan godt, hvis det kommer til, altså langt ud, ikke? Mm. Fordi personen ikke kan flygte, for man kan ikke flygte fra sin familie. Og så bliver de fastlåst, og så kommer... Yeah. Men det er jo ikke, altså det er ikke anerkendt inden for psykiatrien, men der er folk, der mener det inden for psykiatrien. Ja, yeah. Altså du kan også godt... Der har vi det paradoks, ikke? Jo. Og du kan også godt få Nietzsche til at sige, at kulturen er syg, eller at familien er syg. Fordi han tænker sådan, ikke om man skal kalde det vitalistisk, men han tænker i forhold til livet, så er det sygt, det der ligesom den, altså ligesom hunden kan være lumsk, eller hvis den ikke er ved sig selv, eller sådan bragt ud af sig selv. Så det kunne du godt få ham til at sige, plus at han vil også være med på den bølge, der kritiserer diagnosesystemet for eksempel, ikke? Fordi diagnosesystemet, det er jo netop det der med almen begreber, som vi talte om i starten, ikke? At det er ikke dette tilfælde, men, eller det der sker lige nu, der bliver forstået, men det er, når det er endnu en ADHD, ikke? Eller det er endnu en psykose, eller et eller andet. Så man, altså, der er en kærlighed hos Nietzsche og nietzscheanerne til, at det der ikke reducerer det forskellige arter til det ensartede. Det er forskellige arter, der skal bevares, eller det singulære, som man siger. Så er det dig, var det fint? Jo. Ja. Det lyder som om, at Nietzsche mener, at viljen, det er sådan forstår jeg det i hvert fald, det nærmest er noget medfødt. Man har en vilje, og den skal man forfølge og efterstræbe at leve op til. Men det må også være således, at viljen kan udvikle sig i stadier. Jeg tænker på noget så enkelt som, at man har simpelthen vilje til at blive klogere. Mm. Og så mener man, at efter at have studeret, at man er blevet klogere, og så går ens vilje på, at man vil studere sundhed. Og så studerer man det, og så finder man ud af, at jeg vil være læge. Og så går vi lige på det. Men det har vi ikke gjort fra begyndelsen af. Nej. Ja, altså lige til det første, så tror jeg, at vi vil få svært ved at sige både, at man har én vilje, og at man overhovedet har viljer. Altså det er viljerne, der er det primære, og så er der en eller anden konstellation af det, som jeg kalder mig. Men dermed, ellers så er jeg fuldstændig enig i den der... eller tror, han ville tænke med det der, også okay, hvad kan jeg så, kan jeg ville være læge nu? Hvis der er en vilje til at gå den vej, så kan jeg gå den vej, og så kommer der nye viljer. Så er det været et dårligt studie, og så kommer der nye viljer. Altså, på den måde kunne der godt være en udvikling. Men når han siger det der med, at man må ikke tro, at man ved, hvad man er, så ligger der præcis det der i det, at man kan ikke vide, man kan godt begynde på medicinstudiet, men man kan simpelthen ikke vide, at man stadigvæk om 10 år gerne vil være læge. Sådan forstår jeg det i hvert fald. Ja. Var der ikke en eller anden her? Så tager vi dig, og vi kan nå dig og en mere. Ja. Opfatter du Nietzsche som en venlig humanist? Nej, altså... Jeg vil sige det lidt før, at Nietzsche siger, at vi er blevet trætte af mennesket. Det vil sige, at det der menneske, det er den her moralske konstruktion, som er årsag til, hvad der sker omkring det. Det er det, det gælder om at komme over. Så, hvad kan man sige, komme over hvordan? Jeg skal nok lige komme tilbage til, om han er en glad humanist. Var det venlig humanist, ja. Fordi han vil gerne have, at vi kommer over det, som det moralske menneske, og bliver det, som er blevet lidt misforstået som overmenneske. Overmenneske, det er et, der ikke underlægger sig den her generelle moral.
er det så en glad humanist? Det er i hvert fald en anti-humanist i forstanden. I den forstanden humanist, det er sådan et kultiveret menneske, som, hvad kan man sige, som en spidsborger, som Kierkegaard siger, altså en, der gør alt det, man skal. Men jeg ved ikke, om han, jeg vil nok heller ikke sige, at han er venlig. Han skriver jo enormt hårdt, og han var måske den bredeste filosof i filosofihistorien. Men jeg synes, at der, han er ikke en venlig humanist, han er mere en glad anti-humanist. Han er en, der vil, han vil bryde det, vi forstår ved mennesket, men det er for, at vi kan blive gladere. Fordi at det her, det er ikke lykke, eller det reaktive, det er ikke lykke, men den er ikke venlig. Det ved ikke, hvad det svarer overhovedet. Hvor der ikke findes muldvarpe, hvor henover der kan danses, siger han i Zarathustra. Ja, ja. Det, ja, det kan man også tænke lidt over. Ja, men i hele taget dansen. Hvor der er muldvarpe til. Ja. Jeg siger, han har også en, apropos en stadielærer, ikke? Men mennesket starter, det starter som kamel. Det bøjer sig ned for at lade sig læse. Målet er så at blive til en løve, altså en, der bryder ud af det der, men det er ikke slutmålet. Slutmålet er at blive barn eller danser. Altså, fordi altså, at dansen er det, der udfolder. Ikke? Og det er ligesom, der pokker sig forskel på at danse af mangel på motion, eller mangel, fordi man skal have motion, ikke? Eller danse, fordi det vil man. Ikke? Det er forskel på det, på en måde på det reaktive og det reaktive. Hvorfor danse? Er der nogen andre? Ja. Det var, hvis nu et menneske har stor sorg, så er det vel godt, at det skriger og græder til og viser, at det er lyde på den måde. Men alligevel, så skal det jo skynde sig lidt at acceptere sin skæbne. Så der er måske slet ikke noget med følelser i det der. Men du, jeg vil også sige, at jeg synes, det er meget problematisk, det der med helst sin skæbne. Personligt. Men nu har jeg jo bare prøvet at være advokat for Nietzsche. Ikke? Måske kunne man godt lave en lille historisk model, som hedder accepter din skæbne. Men du, altså, i hvert fald vil Nietzsche i det der tilfælde sige, jo, råb og skrig og græd, vær i den ledelse, fordi det er livet. Og lad være med at lyve dig til, at det er godt, eller det bliver bedre, eller at du får noget bedre, fordi det har du fortjent, når du lider. Ikke? Så man skal ligesom kunne være i ledelsen. Tak. Vi lukker her, ikke? Jo, det gør vi. Yes. Ja. Tusind tak. Jamen, tak fordi I ville komme og